Hej sammen og velkommen til min kanal. I dag skal jeg lave noget, som jeg kalder for kødsnitter. Det er egentlig bare butterdej, pikantost, fars og butterdej, og så skåret ud i sådan nogle små snitter og bagt i ovnen, indtil de er lækre. Jeg har hakket svinekød her i, og deri der skal der tilføjes noget salt. Så rører det lige godt sammen. Så i med hakket løg, æg, oregano, peber. Og rør det sammen til en lækker bars. Sådan der. Jeg har en plade fersk butterdej. Så smører jeg pikantost ud på, og det skal helt ud til kanterne. Min fars. Og den skal også bare trykkes helt ud til kanterne. Så skal en anden plade butterdej vendes ovenpå. Stikker jeg lige toppen med en gaffel. Pinsler med æg. Drysser med sesam. Sesam kan sagtens udskiftes med for eksempel birkes. Eller det kan undlades, hvis man ikke er til noget på toppen. Så skal den her bare skæres ud i 27 stykker, sådan cirka. Jeg sagde 27, men jeg fik altså 30 her. De sidste her blev lige lidt små, men sådan kan det gå. Det er jo hjemmelavet, og det gør ikke ret meget for bagetiden. Det er okay, at nogle af dem er lidt mindre end andre. Jeg anbefaler nu, og det er også noget, jeg selv gør nu, det er at fordele dem her på to bageplader, så altså at skille dem her ad, i stedet for at bage dem sammen i en klump. Hvis I skilles ad og bages adskilt, så får du det bedste resultat med de her kødsnitter. Når det er gjort, så skal de bage i cirka 15 minutter, eller indtil de er dejlige. Gyldne hæfts, de er klar til at blive serveret, men de er så også gode kolde, og de er også frysevenlige, og de er skønne i madpakken. De er virkelig bare lækre, og stadigvæk lidt varme, så jeg må lige passe på. Hold op altså. Den her pikantost, den gør så lige lidt. Og så sammen med den her fars. Du kan sagtens skifte farsen ud med f.eks. hakket kyllingekød i stedet for. Eller hakket oksekød. Jeg har allerede en udgave på bloggen også med hakket oksekød, som jeg vil linke til nede i beskrivelsesboksen også. Men altså prøv dem her, de er virkelig gode og så nemme at lave. Glem ikke at subscribe, så I ikke går glip af fremtidige videoer.